Kan I vide, hvad Søren har i ærmet til aftens underholdning? Nu er jeg så spændt på, for det har været meget spændt på kursen, om du vil være med på det. Nå, jo, ja, nej, Det skal også trykke på det. Han henger vanskelig på det. Det er jo sagt det. Det er et plus, men det er sånn. Nu gør vi så det her. Vi skal spille kvakkel. Se her har vi fået Kille Bær. Du har fået en hund, du har fået en ko, du har fået en slange, jeg har fået en mus, og vi har en hvid bær. Så skal vi huske hinandens lyd. Så hvis man vinder 2 ens kort, hvis jeg vinder det samme kort som Kurt, så skal jeg sige Kurts dyrs lyd. Den, der siger lyden først, har vundet. Jamen, underholdning er jo et eller andet spil med og sådan noget, dyrelyde og noget med en lade og sådan noget. Bare vinde kortet ud mod en modstander. Og det gør Fint, det er så skønt. Meget hurtigt. Hvis man har sat Hvad synes du om underholdningen, Anna? Jamen, altså, Larsen havde at spille Nanna, forstår jeg det här sankar inte? fordi at det var nogle dyr. Okej, bara snack på eldvast så jag sankar på. Åh, bostad, kika på stjärn.